Johnny Hefti og Jøden præsenterer... Gamle dreng. Gamle dreng. The true story. Det hele startede for længe siden, da de to gamle drenge fik en rigtig god idé. Mixer du? Så holder du hårdt. Kan du ikke bare blive klippet, Johnny? Så fik de to rapper en endnu bedre idé. Vi kan lave en rap, son. Men hvad skulle den handle om? Ej, hvad fanden det så skal være? Hvis det ikke skal være om has, så kan det være om et nummer om, hvor gammel vi er. Eller om has. Nummer om, hvor gammel vi er, så kalder vi det gamle jazz. The true story. Det er gamle... Knægt. Gamle knægt. Så var det blevet Jødens tur til at filme. Så filmer overhovedet ikke mig, de kom. Jeg er da lige på dig. De to mandemænd rullede og rullede, og pludselig var den der. Hey, nu ved jeg, hvad vi kalder den gamle dreng! De to gamle drenge kontaktede den populære diskjockey og producer Static, som gik i gang med at lave musikken. Denne kender mig, gamle dreng. Mixer du? Nej, tjekker lidt her. Så tænder du. Så holder du hårdt. Og så gik de to rustende rimsmede i tænkeboksen og vokalboksen. Gider ikke engang at gokke raketten, men ligner stadigvæk en fucker på netten, de siger. Gamle dreng. Hey, hvad siger en? Det er det danske svar på Kid Rock. Luk nu røven, man. Jeg tænkte på, hvem er den bedste her i Danmark til at sige gamle dreng? Benny? Ham nede for Fedtebrød? Nå, ham for Olsenbanden. Helt sikkert, mand. Lad os høre, om han er frisk. Så skrev Johnny Høfli et pænt brev til Morten Grundvand for at høre, om han var frisk. Og det var han. Johnny Høfli og Jøde holdt endnu et kreativt møde, for de blev enige om at ramme en unge målgruppe af hængerøv og hestepiger med en dope-ass no-budget musikvideo. Hvis du vader ind med masser af og smækker folk i high-five, så bind dit slips og bund din snaps og find et rigtigt arbejde. Det giver voksen point og gør voksen ting. Tegn en forsikring og gå tydeligt i seng. Og så blev Jøden fuld igen. Morgen røv til de dansk. Morgen røv til de dansk. Så fik Johnny Hefti lukket sin fotografsvogger til at tage nogle no-budget single-cover-billeder. De to nære fucker havde kun råd til at lege et matroskostyme, men det kunne ordnes i Photoshop, hvor man også kan få hvide tænder. Og så skulle nummeret prøves af live. Vi tager gerne til København, så længe der er smukke mennesker som jer. Den skal i Aarhus i aften. Det er premiere på vores helt nye single. Så det her må I ikke sige til nogen. Og kan I lade den op derude? Og så blev toget til det mørke Jylland, hvor der skulle holdes gamle dreng The Video Release Party. Vi vil gøre en arbejdsplads. Tag godt imod. Gamle mand, store barn, voksen eller drengerøv. Dem der kender mig, kalder mig gamle. Alle var vilde, så Johnny Hefti og Jøden fyrede op i en fuldemandskoncert. Og de nåede lige at spille denne her. Smidt ud for spillestedet. For at ryge de pinde der. Hey, udsmider. Tag jer lige og luk os inden der. Vi ligger alle hjem. Vi skal på druk igen der. Vi skal op på scenen. For at rappe om de pinde. Og så blev Jøden smidt ud igen. Han gjorde sit job godt. Han var... right on the spot, han kom ind og sagde, undskyld unge herre, er det dig, der har stået og røget joints op på scenen? Den er svær at benægte. Jeg er trods alt Michael Jøden, a.k.a. superstar Big Time Bowling with a stick in a hand. Gamle dreng. The true story. Så holdt Johnny Hefti og Jøden et strategisk businessmøde, hvor de lagde en dope-ass promotion plan. Vi kan male noget graffiti, så alle kan se, hvor vilde vi er. Så får vi mester til at holde vagt. Se, fuck Sidney Lee og hans måde at gøre det på. Fuck at tage ned og få orange på. Jeg har været nede i farvehandleren, og så har jeg lige vist mig selv og sagt, hvilken farve har jeg? Så sagde de, jamen sådan en ung latino som dig, er du i familie med Carlos? Så nej, men jeg ligner, og vi har knaldet den samme. Så sagde han, jamen så tror jeg dig, at den her tank er den, du skal køre på. Men godt måde man gør det, det er, at man tager lige, når man tager væggen her. Først så kører man noget skin tonic på, lige renser sig selv, så kører man en udgren på. Så bagefter tænker man,
man tager sådan et anti-glinse-creme på, der gør i ens T-zoner, at man ikke lyser op. Så har jeg lidt lys her, lidt mørk her, så lige lidt pudder ovenpå. Så går jeg lige 2 minutter bare lige for at få det til at køle af. Og så til allersidst, så siger jeg bare, woo! Le Foundation! Looking like a pimp! Hvem er 1 million? Og så blev jøden fuld igen. Så malede de 2 gamle drenge en vaskeægte burner, mens graffiti-maleren Mr. 88-Ball drak alle bajerne. Johnny Hefti slikkede på en frø og fik det for vildt. Og så var det afsted til pladeselskabet Playground. Nej, her er den. I behøver ikke at læse den. Og skriver der, så får I det. Jeg elsker øl. I er bare flinke herovre i København. Bare et eller andet sted. Hold nu kæft, der bare skal ud. Jeg er på den sidste linje, og det er fint. Ja. Skål! Jeg har lige noget mere. Det skal fejres. Så er der 2. Living la vita loca. Ja, her er rigtig Jacob, men jeg kalder mig for Johnny. Skål! Så kom gamle dreng The Music Video på gaden, og alle var vilde. De unge tog hurtigt udtrykket til sig, agtigt. Gamle gris. Og de gamle drenge godkendte projektet. Fed ø, mand. Fucking fed ø. Den fedeste fucking ø, heftig. Pigerne kunne lide det. Gamle dreng. Gamle dreng. Gamle dreng. Og snart begyndte alle at gå og sige. Gamle dreng. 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 Så kom gamle dreng The Digital Single på gaden. Hestepigerne var vilde. Og pladeselskabet bød på luksuschampagne. Jo, tak! Hvidvin fra Tyskland. Krabseerstatningsprodukter og andre pseudo-luxus-ting. Og så blev jøden fuld igen. Åh, han er ægte champagne. De unge rap-kollegaer var misundelige. Bare det var os, der var gamle. Transporterne var enige. Rebmann siger, gammel er det nye sort. Og pressen gik amok. Hip-hoppen levede, dansk rap var tilbage, kærligheden spirede, finanskrisen var slut, og alle var vilde, for bruget steg. 100 kasser øl og 1000 has. Og kunsten blomstrede. Dem der kender mig kalder mig gamle dreng. Dem der kender mig kalder mig gamle dreng. Tøjsponsorerne stod i køkken. Hvad så hjem til gamle dreng? Hvad er det et skoaftryk, man kan se på din white beater? Ja, så så man mig. Jeg har lige været ude at løbe 8 km. Der er et eller andet. Min trøje er gået i stykker. Det er som om, at der er gået hul i den. Så nu er den utæt. Vi står her sammen med jøden og heftig, og vi tænkte, at vi godt kunne give dem lidt tøj. Se! Jeg tror, hvis jeg blev fanget af nogle terrorister, så kunne jeg nok godt spise mig fri. Det er bare cool, man. Fedt. Fedt. Gremlin, der knalder en dejlig dame bagfra. Matador, matador! Jeg hænger ud som bøjler! Og selvfølgelig også lige noget voksentøj. I hvert fald noget uden aliens, der ryger bonde. Hold da! Hold da! Hold da! Hold da! Hold da! Hold da! Gamle dreng. The true story. Og så var der business news. Prøv lige at tjekke det her. Du skal ikke filme min fucking hund. Film det her, chef. Det her det er business news. Der var kommet en mail fra den flinke pladeselskabsmand. Han siger, er skam allerede medlem af klub Gamle Dreng. Og så har gamle far lige lukket absolut sommerhits på vores smukke sang, hvilket giver minimum 100 kasser øl. Fuck de der penge der, vi skal bare have 100 kasser øl og 1000 has. Yeah. Vi er først voksen, når man har 1000 point, så vi kan godt lide, når at gå på druk igen. Og så gik jøden på druk igen. Så satte de 2 gamle drenge sig ned og lavede en turplan. Vi kan tage på Danmarks tur i Jylland. Hva? Du må dengang gå i den fede turbus. Gamle dreng. Og så var Johnny Hefti og jøden on the road again. Da
siger, men min røv siger nej. Det er gå på dødsbund, to dage i streg. Jøden sagde det, tror du selv vi kalder med sådan nogle gamle kællinger på vores egen alder. Gamle dreng. Crazy Banana Street er det. Så ved du bare, du er i Aarhus. Jamen, så står vi bare lige og bagler hernede på under masken, og Hefti han siger, at der ikke er noget at brætte. Det betyder jo, at han er så fint. Ja, han er helt fornærmet over. Hefti, jeg nægter at pisse, hvis jeg ikke kan pisse på brættet. For der er hun. Nej, jeg fornærmer. Nå, ja, det er lige backstage. Vi er backstage, like up her. Vi får lige en kulturpris, nigger. Superstar, Big Time Bowling with a Stick in the Hand Award går til Jøen. Der er jo en gammel tradition for, at man renser luften af vild salt i Wild Sage fra prægen. Jeg kommer her, og vi lugter som tjent, og det er det. Der er også en gammel tradition for, at man lige renser pikken med noget Wild Sage fra prægen. Ja, jeg overrækker den her med velkommen i klubben, unge mænd. Den er tom. Og så var Jøden en lang tale. Tusind tak for masken. Jeg vil gerne lige starte med at citere Twitter. Fordi at normalt vil man gerne citere nogle ting, der er sagt i gamle dage, der var klogt. Men for 3 minutter siden på Twitter har Morten Sørensen skrevet: Jøden får en pris af Viggo Sommer om 5 minutter. Mit liv virker så ligegyldigt, når fede ting sker for andre. Johnny Hefti, kom lige herop, så der folk ikke kan nå at sige kig på dig. Hver gang, at jeg føler mig ung, så kommer der sådan en stodder hen som dig, der har nok 5 år på mig. Og for mig til at føle mig gammel. Og derfor så vil jeg lige spille min sidste sang, der hedder Gammel Dreng. Og det er så let et omkvæd, at hver gang der bliver sagt Gammel Dreng, så skal du sige det ind i mikrofonen. Du sang ikke med på Indianer, så du synger med på Gammel Dreng. Okay? Vi har et sidste nummer. Det er vores høje sang. Det er mig, kalder mig Gamle Dreng. Man kalder mig Gamle Dreng. Gamle Dreng. Kalder mig Gamle Dreng. Hvad er det, der må man ryge? Ikke ryge afdelingen, ryge afdelingen. Gammel dreng!